Hvis du er på udkig efter noget, der kan give dig varmen på et øjeblik her i den danske vinter, eller på din skiferie, så er Heatwave noget for dig. Den letanvendelige varmepude giver dig varme på et øjeblik, når du er ude i det kolde vejr, og den kan bruges igen og igen. Hvis du klemmer på den lille aktivator inden i puden, varmes den op til ca. 50 grader på få sekunder. Varmepuden kan give dig varmen i op til ca. en time. Heatwave kan bruges alle steder, derhjemme, på jobbet, mens du kører bil, når du er udenfor på kolde dage eller efter en god træning. Når puden er kølet af, kan du genoplade den ved at lægge den i kogende vand i nogle minutter. Heatwave fremstilles i USA med en ugiftig opløsning af saltvand inden i en meget slidstærk pose af medicinsk kvalitet.